hjertetak. Ej, det er meget tak. De talte totalt ind i deres hjerte. Okay. Jeg har aldrig set dem så stille så lang tid i gang. Men de var jo helt fokuseret. Og de også, og det er fede, at man kan også bruge det efterfølgende. Fordi der tænker stemme mere, end det. Ja, helt klart. Og det er faktisk utroligt godt timet, uden jeg tænker på det. Fordi i næste uge har vi en helt temauge omkring medborgerskab, modborgerskab, fællesskab. Hele det der demokrati, ikke? Så de er jo totalt godt også op til det. Det er fedt. Det er jeg virkelig glad for.